Não é férias, mas não é férias.
Alô? Preciso chegar a inspirar no gajo. Nope. Vou fora? Comrade? Minha fanta. Vê só, eu vou ter os que me ler. Deve não ler. Não sei, eu vou ter os que me ler. E teu papo show. Já record para ele. Já record para penta. Vê se escolheu. Glória. Jeg er først lige begyndt med at lægge. Nej, fint. Nå, for satan. Det er sådan, man kommer ind. Hej. Hallo, honey. Må jeg så egentlig ikke også gå på AV, når du alligevel kan gemme dig derinde? Nej. Jo, for så kan jeg skyde dig igennem. Oh. Okay. Au, jeg vidste, du var der. Åh, du blev rushet der. Ej, Pete, hallo. Fuck, hvor jeg ringe. Det var da helt sindssygt. Jeg fucking ringe. Prøv at se, hvor ringe jeg er, men jeg kan ikke engang ramme dig. Eller så... Fuck, jeg lækker! Det er da sindssygt! Fuck, det er da sindssygt, Peter! Ja. Jeg har sgu da aldrig lækket så meget før. Jeg kører med 90 FPS. Jeg kører med 221. Nej, jeg kører 40. Nej, jeg kører 40. Ej. Du har altså også lige 7 gange bedre computer end mig. Så derfor så skulle jeg køre med 1 million mere penge dig, eller hvad? 1 million penge? Ja. Skulle da... Lol. Ja. Jeg ved godt, ikke skud, ikke skud. Jeg ved godt, det er lidt snyd, at jeg no-clippede, ikke også? Ja. Er det ikke det samme indgang, der er her? Prøv at se her. Lul. Når man skal skyde det. Var det også det samme, man skulle til i spawn, eller hvad? Ja. Jeg ved ikke... Jeg er no-clip, fordi jeg har væggen på C, og jeg kunne bare ikke klikke E eller noget. Hallo, må jeg gerne lige spørge dig, eller må jeg gerne lige vise dig noget? Jeg ved ikke, om du allerede ved det. Bare lige sådan... Nej, lad være, lad være, lad være. Okay, prøv lige at komme her. Det handler om, at vi lige skal ud og surfe her. Fordi vi skal nemlig ned. Er du med? Skide godt. Kom. Er der en? Vidste du ikke det? Og så kommer over i den anden side også. Ja, der er sikkert også. Da-da-dum-dum-da-da-dum-dum-da-dum. Prøv at komme og kigge. Prøv lige at kigge ud. Pige, der er en vej mere. Hvor? Bag dig, jeg er bag dig. Hallo, hvorhen? Hvorhen? Jeg lige prøver at putte dig i foden. Nå, hvor er det henne? Hvordan kommer du ind?
Hvordan kommer man derind? Jeg ved jeg faktisk ikke. Okay, jeg prøver lige no clip. Jeg ved ikke, hvordan fanden jeg sætter det lort til en knap. Må jeg også prøve at se efter, hvor du er henne? Nej, du kan se mig. Nej, nej. Jeg vender ryggen til. Hvad skal du nu? I'm out of that shit. Vil du mene at prøve det der wingman? Hvorfor ikke? Åh, prøv lige at komme udenfor! Hvor udenfor? Bare lige udenfor der på dåsen her. Skal jeg nu til at komme derind igen? Jo. Hvorfor skyder du mig? Jamen jeg troede vi bare gik rundt og så prøve at finde nogle nye steder. Jeg flyver bare lige rundt lige nu for lige at se. Jamen du skyder mig jo med det, så jeg kommer ind i et sted. Hvor der er bare mørkt her. Pas på om der ikke er nogen der kommer og tager det i fjernsyn. Altså, like a black nigga. Hvis vi så skyder hinanden, så må jeg vel også godt tage ved. Nej. Jo. Du er så god. Nej. Jeg har 200 penge. Hvad laver du? Jeg tror godt, vi må skyde hinanden. What the fuck, Daniel? Hvad laver du? Hvad laver du, Daniel? Hallo, Pete, hvad laver du? Nej, jeg ville prøve at B-hop derude. Nej, for så skyder du mig bare igen. Jamen jeg vidste. Jamen du elsker at skyde mig. Wow, du bliver fucking sur, Peter. Over ingenting. Oh my fucking god. Peter, they warm up. Er du klar, hvor hurtigt du spawner? If I didn't have one, you would be my bro. Sure. Nej. Hvad er så galt? Der er ikke noget galt. Måske lidt. Jo, der er. Nej.
If I had a boyfriend, I would. Hi, Pete. Please, lad være med at skyde mig. Lad være med at skyde mig. Hvorfor er du så sur nu, Pete? Det er heller ikke. Jo. Men du siger, at jeg blev hurtigt sur. Jamen, det, du virker bare sygt sur nu. Det er fordi, jeg træder alle muligt lige bare at sige, at jeg bliver fucking hurtigt sur. Og det er derfor, jeg bliver sur. Men det er fordi, jeg ikke gider sige noget, fordi så bliver jeg bare sur. Se! Se hvad? Hvad er den, jeg skal sige? Hvad er der galt, Pete? Der er ikke noget galt! Hvis jeg ikke havde nogen, så ville jeg være flot. Hvis jeg havde en kæreste og evnen til at tænke. Okay, det er en test. Kan Daniel ramme Peter? Nej, han missede. Kan han misse igen? Nej, Peter er en fucking hurtig lille satan, mand. Jo, hej. Kan Daniel ramme? Oh my god. He goes for the P-kill. Exactly when he fucking wants it. Can Daniel ramme Peter? Yes. Daniel ramme Peter. Daniel ramme Peter. Prøv at se, hvor god du er. Ja, yes, sgu da. Jamen, jeg beder på, så kan du ramme. Åh, oh, det betyder jo ikke, jeg er god. Åh, oh, det gør det. Fordi det, det er rimelig så. Brandfødt, han er meldt ud af klage. Jeg tror bare, det var fordi, han begyndte med at synes, at det. Nej, fordi det er Brandfødt, der er lavet klagen. Oh my god. Jeg tror sgu, det er derfor. If I had a boyfriend. Fuck, jeg burde snart finde mig en kæreste. XD. Så en boyfriend eller en girlfriend? Boyfriend, jeg er homo. Er du? Ja. Hvorfor har du aldrig sagt det? Prøv at se der, du kan altid ramme mig. Jeg prøver jo ikke. Jamen, så er du også bare god. Prøv at se! Så ikke jeg god, det der? Jo, det gør. Ej, lol, jeg står sygt godt lige her. Jeg kan flække gennem glasset. Fuck, flækkes. LOL! LOL! Hvis man ryger uden på surfverden her. Okay,
giver dig bare lige lidt B-hop til. Og lidt søft. Jeg har Peter på sigte. Jeg vil sidde så dårlig over. Peter han surfer, Peter surfer, Peter B-hop, B-hop. Det var fucking no-scope det der, tror jeg. Prøv at se, at du kører ramme på alle skud. Det betyder alt for meget. Right here. Okay, jeg skal prøve at se, om jeg kan ramme dig helt heroppefra. Sean, yeah, hvor er jeg? Mamma mia, pizzeria. Hold, var det lige dig, der døde der? Ej. Fokser du, mamma? Hvorfor du kigger op i luft? How about that? How about that? How about that? How about that? Oh my god, Pete, kom så her. Oh my god, stop! Prøv at se! Igen! Lige i hovedet. Ja, jeg ved jo ikke, hvor jeg rammer. Aimbot confirmed. Nej. Den her gør. Den her gør. Fuck er du hen? Ej, hvorfor du går ned? Hvor ned? Prøv at se, om du kan få øje på mig. Og jeg vil komme B-hoppen. Jamen, jeg vidste godt, jeg ved godt, at det er, at du sidder og kan se mig, fordi du er nu klippet op. Ja, så kan det, så er det jo lidt svært at gemme sig. Jeg sagde jo til dig, at du skulle bede hoppe rundt, og så prøve at se, om du kunne finde mig. Jamen, jeg kan jo ikke bede hoppe og se et. Nej, det er ikke gjort. Det har jeg sgu ikke sagt. Du ser bare. Bare sige det. Ja, træk bare vejr. Hvorfor siger du nu tak? Altså skal jeg stopper bare. Jeg sagde, jeg træk bare vejr.
What the fuck? Hvorfor? Jeg hader det her. Ah! Nå, jeg har godt på. Nej, det havde jeg ikke. Ej, hvordan døde jeg der? Det gør jeg. Fordi du har det der tingene på. Jeg kan bare høre, du bare er bag med sådan en sauce. Nej, jeg bruger saucen igen. Det er sjovere. Au, for det helvede. Du skal ikke no-clip! Snit! Der har fem, ikke har fem HP tilbage! Ej, der var det. Lad nu være, Daniel! Det var lige så sjovt! Ja. Men ikke min air condition. Min jeg ved det ikke. Daniel, jeg troede lige, vi skulle bruge sovs. Du har fucking godt mod. Nå, lol. Hvor er du, pide?
Jeg skal skide, jeg skal skide. Og du kan få det der igen. Hej du. Hvad var det, du skød på mig først? Det ved jeg ikke, hvad var det? Det var sikkert en navi eller sådan noget. Nej, men det er en scout. Den er ikke sådan, så ved du, at sige det, når den hedder MP. Da-da-da, duel! Hvad fuck, mand? Hvorfor? Jeg er jo fucking ring til det her spil. Det er ikke gjort, at du ikke kan skyde noget skud. Seriøst? Ja! Det er næsten cheese command. Oh my god. Ja, det er ikke kæld. Der er nogen, der siger god. Jeg overvejer lidt at gå ned hen i is. Ja. Ja. Jeg vil lige prøve at bøge mig selv i helvede. Nå, det kan jeg ikke forstå. Det... Ja... Hvad laver du? Jamen, jeg får flash. Åh, for det helvede! Lukas han er lige joinet mig. Skal ikke bare nakke ham. Hej Lukas. Er du med på at spille lidt? Sig det godt, kan lige få tillæg, når jeg skal ind til at tage dansk. Det der med, at det kommer til at lægge, det kan jeg godt mærke. What up, my man? Hvad skal vi spille? Hvorfor fanden skal vi spille 2v1? Jeg skal fandme ikke spille 2v1 med 200 penge, mand. Er der jo så... Er der? Han har mere fisk. Han har mere fisk. Ja, han har den så. Gud, det er magt nye fisse. Og jeg har æret for det, hvor det skulle se. Har du? Han er på taget. Nej, Pete! Seriøst, har vi været, skal du have Mottis på? Hvad fanden, nu klipper du? Han har det. Hvordan ved du det? Tag ham for helvede. Tag ham. AAAAAAAH! Nej, lad være. Den lad være. Jeg gav dig fucking free knife kill, man. Jeg vil sikkert gerne have et nade kill. Man kan bare blive ved med at nade ham jo. Hvad vil du se? Så er jeg suicid fra, hva? Hva? Hvad tror jeg så?
Ja, hvordan skal vi trolle ham? Han er helt oppe på taget, fordi han skal komme. Altså, hvilket rang er han? Jeg ved det sgu da ikke, men... Skal jeg prøve at kigge? Silhouette? Men jeg ved faktisk ikke, om det er Lukas Hvid, eller om det er Lukas Ø. Nej, han er nede i hjørnet! Han er nede i hjørnet. Nede i det der hjørne, hvor du står om på kant. Kigger bare op. Hallo, motherfucker. Kigger han bare op, eller hvad? Ja. Hallo, motherfucker. Så gør det igen. Prøv at slå SV i cheats til igen, og så skal vi bare få se, om det så bliver bedre. Det gør jeg sgu da ikke. Hvorfor er det lyd? Lund. Nej, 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 nej. Hvad så? Nej, jeg dør! Hallo? Ej, bare rusher med sovs, bare rusher med sovs. Nej, er den der? Tak. Fanker, hvad er det, Mods? Fuck, jeg overvejer. Kan du ikke lige... Kan I to ikke lige spille en MV1? Jeg skal lige ned og hente en is. Jeg går lige på spectator mode. Nå, jeg skal ned og hente en is. To sek.
Hallo? Hallo Daniel?
Det er det.
Lukas, du har et skud nu. Og Jensen, du kan lige hente din egen bold. Hvor lå den? Ej,
Det er ikke, det er ikke hans skyld, det er ikke hans skyld.